Hej og velkommen. Jeg er Helle. Et spil, jeg har spillet rigtig meget på det seneste, er Blood on the Clock Tower. Og det har jeg spillet online. Og jeg kunne også godt tænke mig at spille det i real life, hvor vi er sammen. Men man kan ikke få spillet endnu. Det kommer først i slutningen af år. Men til gengæld er der lagt op til, at man kan lave sin egen version af spillet. Så der er rigtig meget at lave, når man gør det. Jeg vil selvfølgelig helst have det rigtige version. Men indtil da, indtil jeg kan få den rigtige version, så kan man lave sin egen version. Og det har jeg gjort af Trouble Brewing og af Sex og Violets. Og der har jeg lavet det i denne her æske her. Og jeg vil vise i denne her video, hvordan jeg har lavet min egen version af spillet. Og det her, det er en 64 æske. Den er 30x40 cm. Det er en, jeg har fundet i Bauhaus. Og der er en god høj kant på her. Så man skal ikke kunne se ned i æsken. Det gør ikke noget, at man kommer til at kan se det, der er oppe på låget. Ind i her, der har jeg lagt filt. Der har jeg været ude og i stof og stil og få fat i noget filt, der er 3 mm tykt. Så det har jeg klippet, og så har jeg puttet, limet det fast i låget og i bunden. Så der er en god, solid filt på her. Inde i selve æsken her, der har vi så det, vi også selv har lavet. Du skal have fat i en pose, og der havde jeg bare en pose liggende, jeg kunne bruge. Det er til, når man skal vælge brikker. Så enten kan man sy sin egen, eller købe en stofpose, man kan bruge. Så der har jeg en god pose her, hvor man skal ikke kunne se igennem eller noget. Så den havde jeg allerede en af, som jeg kunne bruge. Og så har jeg lamineret og skrevet det her ud og lamineret den, så det er lidt mere holdbar. Her der kan man kunne se, hvor mange af de forskellige typer roller, man skal bruge, afhængig af, hvor mange personer man er. Så det er lidt til, når du skal sætte spillet op. Og jeg har en masse mere, som jeg har skrevet ud. Og der har vi en regelsæt her. En, som hver person skal have. Og det her spil, det er for 5-20 personer. Så dem her har jeg printet 20 stykker ud af. Og hver person, der vil spille spillet, vil få den her, så de kan holde styr på de forskellige roller, der er, og hvad de gør. Så dem har vi en 20 stykker af. En ordentlig stak, der er printet og lagt ud her. Og så har jeg lavet denne her. Det er en, jeg vil bruge til, når man skal holde styr på alle spillere, der er med. Der kommer man til at have en brik liggende rundt om her, og det vil jeg vise om lidt, når vi har kigget på brikkerne, hvordan denne her skal bruges. Og så har jeg printet denne her Night Order. Der er en First Night Order, som man skal bruge, og det er en, jeg vil putte op i låget herop. Så når vi spiller spillet, så er det en, jeg vil putte herop, og så vil jeg have nogle andre hjælpebrikker her. Det her, det gør ikke noget, at folk kan se den. Så det er en, jeg kommer til at kan have oppe, hvor man må ikke kunne se, hvad jeg putter ned i æsken her. Det skal være hemmeligt. Så det var, hvad der var printet af papir i forhold til Trouble Brewing. Og så har jeg de her æsker her, som er nogle, vi selv har lavet 3D-printet. Min mand har designet æskerne til mig, ud fra de forskellige brikker, jeg havde brug for. Men lad os kigge på alle brikkerne, der er med til spillet. Og den første æske, jeg har her, det er til Trouble Brewing. Der vil jeg skrive TB herop. Og lad os tage æsken af. Og inde i her, der har jeg så de forskellige brikker, som der hører med til Trouble Brewing. Og vi har 22 altså nogle karakterbrikker her. Og der står tekst på, og jeg vil sørge for at lave et link i beskrivelsen til, hvor de her er. Så hvis du selv vil lave din egen kopi af spillet, at du har en mulighed for det. Brikkerne her, det er nogle, jeg har fået 3D-printet. Så min mand, han har 3D-printet dem her til mig. De er lidt tykkere end den, du kan se her. De er på den der tykkelse, du har her. Og så har jeg skrevet dem her ud på noget klisterpapir og klippet dem ud, og så har jeg klæbet dem på her. Og på den anden side, der har jeg noget tynd filt, jeg har puttet på. Først fik jeg lavet en anden version, hvor jeg brugte sådan nogle fra møbler, hvor jeg brugte sådan nogle her, og så klistrede dem bagpå. Det gjorde, at de blev noget mere tykke, plus det så også er noget dyrere end den anden løsning, jeg kom på efterfølgende. Og det var en version, hvor jeg ikke havde tekst på os. Det var før jeg vidste, at der faktisk var en version, man kunne bruge til det. Men jeg har skiftet dem ud med dem her, hvor der er et tyndt filt på. Og dem har jeg limet på, og så har jeg klippet dem ud fra filten. Så jeg var en tur i IKEA, og ved et tilfælde fandt jeg dem her. Det var slet ikke det her, jeg var inde og kigge efter, men jeg så, at det her, de havde sådan noget filt her, som man kunne putte under tæpper, så tæpper ikke skrider. Og det tænkte jeg, det ville da være helt perfekt til lige præcis det, jeg var i gang med her. Der havde jeg så fået lavet det første holdbrikker. Men det er et kæmpe stykke her, hvor der er
til rigtig mange brikker. Så her der skal jeg bare lime tingene på, og så klipper jeg dem så ud, de forskellige brikker, jeg skal bruge. Og det har jeg så gjort med dem her, hvor at dem, jeg har her, dem beholder jeg stadigvæk. Det er nogle, hvor jeg har brugt, det var den første version, hvor jeg brugte denne her type, som man bruger til at putte under møbler, til at skåne med. Og dem kunne jeg så bare klister på. Så det var lidt nemmere bare at klister dem her på, end der skal sidde og lime og klippe ud. Men til gengæld kostede det mig kun 29 kroner for at købe det her, sådan, og der er rigtig meget, mange meter i det her, kvadratmeter i det her. Og det er endnu mere tyndt, og det gør jo bare, at brikkerne også bliver lettere, når de så skal være der. Så det er måden, at jeg har fået lavet dem her på, og det er også derfor, at der er noget luft her, for de andre brikker, de fyldte hele det her rum ud, hvor at de fylder ikke lige så meget med lidt mindre filt på. Så det er den almindelige æske med brikker, med alle de forskellige brikker, man skal bruge til trouble brewing. Og så har jeg nogle tokens. Jeg har sådan nogle små hjælpetokens, og dem har jeg lavet 1,5 cm, og så igen været i gang med at lime og klistret og klippet. Så der er masser af arbejde i at lave de her forskellige ting. Det er nogle, jeg skal have puttet nogle numre på. Jeg vil gerne have puttet 0, 1, 2, 3, 4, 5. Altså, så jeg ligesom kan holde styr på, når folk er blevet nomineret, hvor mange stemmer de har fået, og så måske også lave nogle med nogle forskellige symboler på, som skal være noget, der skal hjælpe mig undervejs i spillet. Jeg har ikke helt besluttet mig til præcis, hvad jeg vil putte på dem endnu, men jeg ved i hvert fald, at jeg vil have numre på, og så muligvis også et eller andet med, som jeg kan indikere om det er en, der har nomineret, for man må kun nominere én gang i hver omgang, og blive nomineret én gang. Og så har jeg de her brikker her, som er nogle hjælpebrikker, som man kan bruge, og det er igen nogle. Det her, det er også nogle 3D-printede brikker på 1,5 cm, og så har jeg puttet det her filt bag på bagsiden, og så kommer jeg til at putte noget på forsiden også. Og igen med dem her, det er også nogle, vi har 3D-printet, og så har jeg klistret de her sådan forskellige på. Der er 9 af dem her, til når man skal snakke med folk om aftenen, og man ikke kan snakke, så er det jo dem her, man skal bruge til det. Og der har jeg igen limet filten bagpå her, så det var genialt, det der filt fra IKEA, som egentlig er til at bare putte under et tæppe, så det ikke skrider. Så dem har vi fået lavet, og en lille æske til at holde styr på de her brikker. Og så har jeg en æske mere med brikker. Og i denne her, der har vi lavet sådan nogle her, der har min mand designet dem her til mig ud fra, hvad jeg godt kunne tænke mig. Og de er lavet sådan, så at du kan med et indhak her, hvor der faktisk også er en lille runding, og så har vi puttet filt på her, der var det den anden type filt. Og når folk så dør i spillet, jamen, så kan jeg putte den her ind her, og den når stadigvæk ned, så den vil også nå ned på filtet, så den også sidder fast og ikke skrider rundt. Og samtidig så følger den også formen på cirklen her. Og så har jeg fået printet en del af dem her, hvor der er 2 sider på. En, hvor jeg har lavet den rød, og en anden side, hvor den er grøn, så den er dobbeltfarvet. Og det er til at holde styr på hver enkelt spiller i spillet, om de er levende eller om de er døde. Så levende, så er du grøn, og rød, så er du død. Og så har vi de her brikker her, som kan indikere for, om du har brugt din dødmandsstemme. Så når du er død, så får du lagt den her på her. Og så har du én stemme tilbage for resten af spillet. Og hvis du bruger den, så bliver den fjernet, og så kan man se, at du ikke har en dødmandsstemme mere. Men det er alle de almindelige brikker, vi har lavet til spillet. Udover det har jeg printet nogle flere brikker, og der har vi ikke lige fået lavet låg til endnu. Det mangler. Men det ene af dem, det, eller begge de to her, det bliver for Sect og Violet. Og så har jeg lavet travel-brikker. Der er nogle travel-brikker også, så alle dem, jeg har her, det er for Sect og Violet, og der er mange flere brikker til dem. Og dem har jeg alle sammen også lavet i det tynde her. Og det var også grunden til, at jeg lige med den første version, jeg lavede, vil lave dem igen. For hvis man kan blande versionerne, og så skal de være ens brikkerne, så nytter det ikke noget, at nogle af dem de har den her på sig. For så ved man, når man trækker en brik i posen, og man får en fra Trouble Brewing, eller man får en fra Sect og Violet. Og så har jeg printet nogle brikker her, som er travel brikker, så det er nogen, som man kan spille med nogle flere spillere, eller hvis nogen ikke kan være med i hele spillet, og de skal gå, så kan de være travelers, rejsende. Og til dem, der er der også, en traveler kan være ond, eller de kan være god, så der skulle man også have en indikation af det. Og der har lavet jeg min egen små til dem, så du har en om du er evil, om du er ond, eller om du er god. Det var nogle små søde nogen her også på de der 1,5 cm. Og det er det samme, jeg så har tænkt mig, de samme størrelse som de andre små hjælpebrikker, jeg har, hvor jeg skal putte klistermærker på dem også. Og alle dem her, og der mener, der var 79 af dem,
alle dem her sådan, er hjælpebrikker i forhold til sex og vejle. Så der er virkelig et stort arbejde, hvis du vil printe dem her også. Og der er endnu flere til den tredje version, og den tror jeg altså ikke også, jeg går i gang med at lave. Den må jeg få, når jeg får det rigtige spil. Men det var lige at kigge på de andre brikker, jeg også har lavet, og så æskerne, vi har fået designet til dem. Og den her byen her, Town Square, den bruger man til at holde styr på hver enkelt spiller, hvem der er i live, og hvem der er død, og hvem der har brugt deres dødemandsstemme. Så hvis de havde brugt deres stemme, ville man fjerne den, og så kunne man se her, at vi har to spillere, der stadig kan stemme, og en spiller, der ikke kan stemme. Og når en person dør, så vender man den rundt og putter en brik på. Og her har jeg så sat min Grimmore, min æske op i et spil, og her der er vi i gang med et spil med 10 personer, hvor nogle de er døde undervejs. Heroppe der har jeg sat min natorden, så første nat der vil jeg køre den her side, og efter første nat så vil jeg vende rundt til den her side, og så er det den her orden, det kører i. Og her er de her hjælpebrikker, som jeg kan bruge, og her der holder vi styr på selve spillet. Og brikker, der kan hjælpe os undervejs, og hvis folk dør, jamen, så vil jeg jo putte sådan en brik på her på den person, der er død, så vi kan se, at den person ikke længere er i live. Og hernede, der har jeg så bluff rolls til selve impen, som de har. Og så vil jeg styre spillet her, og når jeg så går rundt med den, jamen, så vil jeg max komme til at have den sådan her. Men brikkerne, de kan gå rimelig skævt op, uden at de falder af. De sidder fint fast med det filt, der er puttet på. Og så kan jeg gå rundt med den her og styre spillet om natten, og så skal holde den lidt højt op. Det er meningen, folk ikke må kunne komme ind og se den her. Medmindre selvfølgelig, man er spionen og skal se, hvad der foregår herinde. Nogle af de brikker her vil jeg ikke have behøvet at tage med i æsken, så dem kan man undlade at have med. Og her er de ekstra hjælpebrikker, hvor jeg stadig ikke mangler at putte nogle numre og putte noget på. Jeg skal helt have fundet ud af, hvad det er, jeg gerne vil have til min æske. Det har jeg ikke helt besluttet mig færdig om, hvad det er, jeg skal bruge af hjælpebrikker. Og det var så et kig på, hvordan jeg har lavet min egen printversion af Blood on the Clock Tower. Og jeg er virkelig glad for den version, jeg har fået lavet her. Og nu glæder jeg mig bare til at kan komme ud og spille det med nogle venner. Og jeg vil helt klart sørge for, at låget her det bliver løftet op sådan her. Så når jeg går rundt med den, så vil den være i denne her position. Så det er nemmere for mig at se, og det er jo bare vigtigt, at folk ikke kan komme til at kigge ned i selve æsken og se, hvad vi har hernede. Fordi at det skal de ikke se. Men indtil man kan få fat i den rigtige version af spillet, jamen så kan vi spille med den version, jeg har fået lavet her. Det glæder jeg mig til at få afprøvet, når vi snart kan begynde at være sammen med folk igen. Det er heller ikke lige til at vide, om hvornår de bliver klar med deres spil. Jeg håbede lidt, at man kunne hente det i Essen i år, men det kan også være, at det først bliver næste år, at jeg kan vel kunne få fat i den rigtige version af spillet og få alle de forskellige scripts med. Men det var mit kig på, hvordan jeg har lavet min egen version af Blood on the Clock Tower. Tak, fordi du så med.